Produkter og materialer skal leve længere, hvis vi skal reducere klimabelastningen og minimere forbruget af ressourcer. Det er et af de grundlæggende principper i den cirkulære økonomi. Omstilling til cirkulær økonomi er en ambitiøs udfordring, der kræver både tekniske, systemiske, regulatoriske og adfærdsmæssige ændringer. Men det er også en unik mulighed for at skabe vækst og arbejdspladser. I projektet Længe Leve Produkter og Materialer, der er støttet af Uddannelses- og Forskningsministeriet, vil vi i Force Technology understøtte regeringens mål om 70% reduktion af CO2 og reduktion af ressourceforbrug. Det skal ske ved at udvikle værktøjer, processer og metoder, som kan støtte dansk elektronik og maskinindustri i omstillingsprocessen til cirkulær økonomi. Vores aktiviteter følger produkternes og materialernes livscyklus. Til designfasen drejer det sig om at udvikle metoder og værktøjer til at designe robusthed, lang levetid og bæredygtighed ind i produkterne fra starten. Målet er at gøre brugsfasen så langt som meningsfuldt muligt. Det skal ske ved dels at udvikle teknologier og løsninger til tilstandsvurdering, så unødigt spil ved forebyggende udskiftning, fejl og nedbrud undgås dels at udvikle teknologier og metoder til levetidsforlængelse af produkter og materialer. Blandt andet i form af genopretning eller tilførsel af materialer, styrke og robusthed, samt refurbishment og sikker softwareopdatering af produkter. Til re- og upcyclingfasen opbygger vi testplatformer og partnerskaber omkring recycling af forskellige typer af materialer med fokus på kemisk recycling. Her kommer elementer fra bæredygtigt design til at indgå med henblik på logistisk separering af materialer. Det her er jo kun en kort introduktion til et stort og spændende område. Tag endelig fat i mig, hvis du vil være en del af projektet, eller tilmeld dig vores nyhedsmail.